Hej og velkommen som nyt medlem på Nordic Erotic Dating. For at opnå en god kontakt med andre besøgende på siden, så er det vigtigt, at din profil er up to date. Når du er nyt medlem, så bør du klikke på redigere profil og gå ind og tjekke, at alting er, som det skal være. Her har du også mulighed for at oplyse for eksempel nogle flere fysiske egenskaber, såsom er du afrikaner, asiat, er du hvid, eller hvad er du? Du kan også oplyse din højde. Den er delt ind lidt i intervaller, så du kan ikke angive den 100%. For eksempel din kropsbygning, hvordan ser du ud, og så videre og så videre. Er der masser af valg her, som du kan træffe. Jo flere af de her oplysninger, som du giver, jo større chance er der simpelthen for at få en kontakt. Vi har også lavet et felt til seksuelle præferencer. Hvis du ikke udfylder seksuelle præferencer, så kommer de heller ikke til at fremstå på din profil, når andre kigger på den. Men hvis du ved for eksempel, at der er nogle specielle ting, du gerne vil gøre reklame for, at du er til, jamen så kan du sætte hak i det her, og så vil det komme frem på din side. Giv en så god beskrivelse af dig selv som muligt. Vær ærlig omkring, hvad du er til og hvem du er. Jo mere ærlig du er, jo større resultat vil du få. Når du er færdig med at redigere, så trykker du på gem. Så skriver den herop, at profilen den er opdateret. Så er den altså gemt. Så kan du også vælge nogle match. Hvis du vælger nogle match, det er ikke det samme som at søge. Men hvis du vælger nogle match, så kan du vælge, hvilken type du leder efter. Og så vil systemet selv foreslå nogle af de profiler, der er der i forvejen, som passer til de match, de har. Hvis du for eksempel har sagt, at du leder efter en inden for en bestemt højde, så når der er en, der melder sig på, der har den højde, som du har angivet, så vil systemet komme ud og sige, jamen der er nogle match til dig her, dem kan du kigge på. Jo flere match du sætter, jo mere specifikt leder systemet efter en, der matcher dig. Det du ikke matcher, altså det du ikke sætter hak i, det vil den heller ikke vise under din profil. Hvis du søger efter par MK eller par KK eller par MM, så er der specielle felter til det. Heroppe kan du se, hvor meget din profil er udfyldt. De færreste vil nok blive udfyldt 100%, for det kræver faktisk, at man udfylder for alle typer par også, og det er nok sjældent, at der er nogen, der lige søger alle typer par. Når du er færdig med at redigere i din profil, så kan du klikke på min profil. Når du klikker på min profil, så kan du se, hvordan andre ser din profil, og hvad der er. Og for eksempel kan man se, om du søger match inden for forskellige. Her kan man se, at jeg, fordi jeg tester systemet, har match inden for både par KK og par MM. I virkeligheden, hvis jeg skulle søge, nu er jeg jo gift og søger ikke, men hvis jeg skulle søge, så vil jeg gå til redigere profil, og herinde, der vil jeg sandsynligvis under par, da jeg ikke søger par, nok fjerne alle hak, som jeg havde sat i her. Nu har jeg ikke sat nogen hak under par her, derfor var den der heller ikke. Men par KK var jo inde på min profil, og jeg søger faktisk ikke 2 kvinder at være sammen med som par. Så jeg skal finde ud af, hvor er det, jeg har angivet noget, jeg søger. Jeg havde angivet en højde her for eksempel, den skal væk. Er der andre steder, jeg har angivet noget? Det ser ikke sådan ud, så jeg gemmer den. Det samme havde jeg herover ved mand, og det søger jeg heller ikke. Så den fjerner jeg også hakket i. Du vil ikke behøve at skulle gå ind og fjerne nogle hak, hvis du ikke har sat dem i forvejen, for den kommer kun, hvis du har sat den der. Nu har jeg opdateret min profil, jeg kan gå tilbage og kigge her, og vi kan så se, at nu er der kun om mig, og så er der om min single match, om hvad jeg søger som single. Hvis du ikke har billede på din profil, så vil jeg meget anbefale dig at få billede på. Det betyder rigtig, rigtig meget i din mulighed for at få kontakt til andre, at du har et billede på. Folk har mere tillid til dig, når du har billede på, og det vil vi gennemgå i en anden video. Tak fordi du kiggede med, og jeg håber, at du vil nyde din tid her på Nordic Erotic Dating.